Yes, lige bog og hårdt. Opgave 1 er, at vi skal eftervise, at der ved 120 passagerer er en billetindtægt på 331.200 kroner. Og billetpriserne er regnet ved, at der er en rabat på 12 kroner ved hver passager efter 100, og billetterne starter på 3.000 kroner. Det er skrevet som funktion her, hvor et x er antal passagerer, og billetprisen er udregnet ved 3.000 minus den potentielle rabat. Ved f af 120 går det op, og det giver 331.200. Som vi også lige kan se, er vores parabel ikke, passer den ikke. Den er ikke gældende for mellem 0 og 100. For den sags skyld også under 0. Den næste opgave er at opstille funktion, hvad vi så har gjort. Det næste opgave er at lave en funktion, hvor vi kun regner ud for antal passagerer efter 100, nemlig g af x. Og den er skrevet således, hvor jeg har på den ene side skrevet den samlede pris, indkomst, før rabat, og på den anden side har jeg trukket rabatten fra. Da vi allerede har solgt 100 billetter, er det 300.000, plus 3.000 for hver yderligere solgt billet, som jo er x, som er hver billet yderligere. Så trækker vi den samlede rabat fra, som er rabatten for den nyligt solgte billet, ganget med de 100 allerede solgte billetter. Og derfor får vi en tegnet parabel, som er forskudt med 100 hænder i x-aksen flyttet. Og det er så vist ved også at prøve med en forskellig koordinat, og jeg kan også gå ind og lave toppunkt på begge to og se, at de har samme y-koordinat, og deres x-koordinat er forskudt med 100. Næste opgave er at sammenligne og vurdere modellernes anvendelighed, og der vil jeg sige, at de har det samme problem, at der er ingen af dem, der gælder for antal billetter solgt mellem 0 og 100. Men for g af x er det ikke nær som misvisende, fordi g af x kommer med præmissen om, at vi siger, g af x er prisen, den billetindtægten per person efter 100. Så den snyder nok ikke nogen på samme måde som fx kunne. Nå. Vi hopper videre, og så skal vi bestemme ved beregning den samlede billetindtægt, maksimale billetindtægt. Og som vi kan se, skal vi gerne ende ud med 367.500, og det skal gerne være 175 passagerer. Og det har vi regnet herovre i GeoGebras kasse, og vi har skrevet formlen og fået den skrevet om. Det tog lidt længere tid i hånden. GeoGebra gør det den slags rigtig godt. Og ved toppunkt, der har vi taget toppunktsformlen, og diskriminanten er den ene ting, vi bliver nødt til at regne her, og den giver lidt sig selv, for den er bare b i 18, c er 0. Og så kan vi jo så gå videre og regne x-koordinaten. Egentlig behøver vi heller ikke regne y-koordinaten, men det efterviser vi så. Det eneste spændende, der ligesom er her, er at GeoGebras kasse kan ikke gange med minus i den nedenunder brøkstregen, som jeg viser her. Så går det helt galt af urensagelige årsager. Så det er årsagen til, at jeg har skrevet minustallet, det negative tal forrest, og så gange med de 2 og gange med 4. Det vil vi måske lige huske på. Og vi kan se, at det passer vores toppunkt og sådan noget. Til sidst så vil jeg lige tegne den gaffelfunktion og vise, hvordan man gør det. Jeg har tegnet den ene halvdel her, og hvor får jeg mange ekstremumspunkter lige pludselig. Nå, jeg har tegnet den ene halvdel, og så viser jeg lige, hvordan man skriver og tegner den anden halvdel ind. Og det gør man ved at starte ud med at skrive funktion, og så kan man vælge en funktion med en startværdi og en slutværdi. Og i funktionen, der havde vi jo den omregnet fra før til at hedde minus 12
x i anden plus 4200. Wow, jeg skal lige ned derfra. X i anden plus s 4200 x. Så langt, så godt. Og den skal være gældende fra 100 til og jeg har ikke fundet nogen måde, jeg kan skrive uendeligt på i GeoGebra, så jeg skriver bare et ganske højt tal. Og så må vi så sige, det er det. Og der har vi den sammensatte funktion. Man kan også lige bide mærke i, at den ville blive betydeligt grimmere, hvis ikke jeg havde lavet y-koordinaten til 1 til 500 i målstoksforhold, som vi kan se, hvis jeg laver målstoksforholdet tilbage. Så kommer den til at se således ud, og det har man jo ikke meget gavn af. Det er årsagen til, at jeg gik ind og lavede den målstoksforhold på y-aksen i forhold til x-aksen. Og det er jo også sådan, man laver sammensatte funktioner i GeoGebra. Altså, de er jo ikke sammensatte, det er bare forskellige funktionsstykker, om man vil. Men den er ude med at blive til en sammensat funktion. Ja. Det var så det. Yay.